SF i regeringen, og vi er også meget stolte af det arbejde, vi har gjort indtil nu. Men der er jo god tid til næste valg. Nej, Helle, må jeg spørge dig? Jeg er fra Hamperpartiet. Får vi fri has i Danmark snart? Nej, det kan du love, at vi ikke gør. Hvorfor ikke? Det går jeg ikke ind for, og det vil regeringen ikke ind for. Helle, du har selv sagt, at du går ind for fri has i 2003. Og det var Helle Thorning-Schmidt, og hun siger nej til fri cannabis. Det var Claus Tuxen, Christiansborg. Jeg interviewede statsminister Helle Thorning-Schmidt og spurgte, om vi fik fri cannabis, og hun sagde nej, det gør vi ikke. Har du tid til et spørgsmål mere? Det drejer sig endnu en gang om cannabis-sagen og en afkriminalisering. Og det er selvfølgelig meget vigtigt for os, fordi vi gang på gang finder undersøgelser, der beviser, at det kan hjælpe folk, som er syge. Og vi føler os faktisk rigtig forurettet over, at det gang på gang bliver dokumenteret, at der er rigtig syge folk, som bliver hjulpet af det her, og som ikke frit kan vælge en behandling. Og derfor er det ekstremt vigtigt, at det kommer op. Fordi en ting er, at det er et nydelsesmiddel, en anden ting er, at folk bliver hjulpet, hvor der ikke er andre muligheder. Blandt andet med kræft. Jeg har lige lavet hampemedicin til min veninde, og jeg har ikke lyst til at være kriminel, fordi jeg hjælper hende igennem. Du bliver nødt til at give fri has i Danmark på et eller andet tidspunkt, alle folk, og du har selv foreslået det i 2003. Tak for spørgsmålet. Jeg har svaret. Det er fint nok. Det er fint, I kommer og stiller spørgsmål. Men det rammer bare nogle mennesker. Jeg hører selvfølgelig, hvad I siger. Hvad? Nå, så ved hun, der er budskabet om, der skal fri has i Danmark. Fri cannabis i Danmark! Simon Emil Amnesbøl, Liberal Alliance. Jeg spurgte statsminister Helle Thorning-Schmidt, om der kommer fri cannabis. Det siger jo nej, det gør der ikke og sådan noget. Nej, men Socialdemokraterne har jo en holdning, når de stiller op til et kommunalvalg i København, og en anden, og det er herinde på Christiansborg. Det har vi jo oplevet gennem mange år. Så det er jo lidt ærgerligt, at hun ikke vil være med til det. Jeg står så med Johanne Schmidt Nielsen. Og Johanne, I går ind for fri cannabis. Ja, vi går jo ind for den model, som de også har foreslået i Københavns Kommune, hvor man laver en afkriminalisering. Okay, vi har lige snakket med statsminister Helle Thorning-Schmidt, og hun siger nej, det vil de slet ikke have noget med at gøre. Nej. Hvad med det? Kan I ikke gøre et eller andet for at påvirke dem positivt? Jo, vi gør da alt, hvad vi kan, men altså, jeg håber jo mere, at i Københavns Kommune, der er det jo faktisk både Socialdemokraterne, SF, Radikale og Enhedslisten, som sammen har stillet forslag om at legalisere. Og jeg kunne jo håbe på, at de københavnske socialdemokrater kunne overtale Socialdemokraterne her på Christiansborg. Okay. Ja. Men ellers så synes jeg, det er rigtig godt, at I går ind for det. Det er virkelig... Tak for det. Og det er rigtig godt, at I gør noget for det. Ja. Alle tiders. Godt. Tak for det, Johanne. Ja, selv tak. Hej. Claus Tuxen, Christiansborg, deres udsendte cannabismedarbejder.